Dagbladet i Roskilde leverer nyheder til borgerne 6 dage om ugen. Dagbladet har eksisteret siden 1871, og i 1962 blev Dagbladet til Dagbladet i Roskilde, Køge og Ringsted. I den her udsendelse der tegner vi et portræt af avisen, og det var her i Hersegade for 80 år siden, at forfatteren Lise Nørgaard hun kom i mesterlære som journalist, og det er altså 80 år siden i dag. Lars, hvad er tophistorien i dag? Vores tophistorie i dag handler om kystsikringen, den her kystsikring, man gerne vil have op ved Jylling og i Roskilde Fjord, efter alle de her oversvømmelser, der har været. Der er jo nogle løsningsforslag fremme til, hvordan kystsikringen skal være, og der har også været uenighed blandt borgerne deroppe om, hvor højt den skal være og hvor den skal ligge. Og så nu er nogle af borgerne gået sammen om at prøve at finde et kompromisforslag, fordi de frygter, at hvis man kommer med en løsning, og det ikke er alle, der er enige, så er nogen, der klager den ind til f.eks. Naturklagenævnet, og så kan det jo trække ud i flere år med at få kystsikringen derop. Så det vil de prøve at tage i opløbet ved at selv at prøve at finde frem til en fælles løsning. Og det er jo så det, de har været rundt og lavet underskriftsindsamling og været rundt til alle beboerne op her i weekenden. Og det har vi så skrevet en historie om, og vi har så også snakket med borgmesteren om det, og hun er selvfølgelig meget glad for, at de har taget det her initiativ. Og hvad nu, hvis der så sker et eller andet, der springer en bombe i Algade kl. 11 eller sådan noget? Kan I så tage den historie med i stedet for? Det kan vi selvfølgelig godt, fordi vi har først deadline kl. 12 i i yderste tilfælde kan vi rykke deadline til 11:45 på forsiden i hvert fald. Så vi har faktisk mulighed for at ændre på forsiden og på avisen helt op, helt frem til middag. Og hvordan ser dagen i dag ud? Sådan, hvad skal du nå? Lige nu, hvor klokken er 8:30, der er vi så i gang med at lave dagens avis færdig. Der har vi så hele formiddagen til, faktisk som sagt, frem til kl. 12. Så ja, det handler om at få lavet siderne færdige og få samlet op på de historier, der kommer her i løbet af formiddagen. Og der kommer blandt andet noget politi ind, vi skal kigge på. Så det er meget det, hele formiddagen kommer til at gå med. Så det er faktisk den mest travle periode i løbet af vores døgn. Og hvor mange journalister er I til at skrive dagens avis? I dag er vi 4 på redaktionen. Når vi er fuldtallige, så er vi 6. Men det der er næsten... Der er nogen, der har ferie og ja, sådan noget. Det er forholdsvis, at vi er det. Der er som regel altid nogen, der holder ferie eller afspacerer eller på efteruddannelse. Så. Louise, hvad er det for en historie, du arbejder på? Jamen, lige nu arbejder jeg på en historie, der handler om en pige, der er blevet reddet i toget. Der fik hjertestop i toget ved Viby. Og der er så en mand, der finder ud af, at der hænger en hjertestarter i nærheden. Så den historie vil jeg meget gerne skrive. Mit problem er lige nu, at Ekstrabladet faktisk allerede har kørt historien i dagens avis. Så jeg skal gerne prøve at finde en lidt anden vinkel, så ikke vi laver det samme. Men det er vel sådan en rigtig god historie, der også kommer lidt ud i landkommunerne? Det er bestemt en rigtig god historie. Der er jo flere ting i det. Der er det her, det er jo en ren og skær solstråle historie. Og dem vil man jo rigtig gerne have nogle af også en gang imellem. Og så er der det i det, at det selvfølgelig er fra vores sydlige del af kommunen, som jeg dækker. Og der vil vi jo også gerne bringe noget derudfra. Og hvad var historien med manden, der reddede kvinden? Jamen, manden er i sig selv åbenbart dødelig syg af kræft. Og har så alligevel fundet et eller andet heldemod et sted til at redde den her pige. Så det i sig selv er jo en rigtig god historie. Og så er manden lokal og fra Viby, så derfor er vi jo også interesseret i at bringe den historie. I dag der skal vi prøve at lave en opfølgning på den historie med Belal El-Khatib, som er tidligere DFU-formand i Roskilde, som så senere er konverteret til islam igen, og nu er blevet nægtet dansk statsborgerskab. Så skal vi have fået fat i ham og tale lidt med ham omkring den her situation. Han har jo optrådt meget på nationale medier i både TV-avisen og nyhederne omkring den her sag, som optager en del i forhold til
om der er blevet foregået brud på loven, eller hvordan det kan være, at enkelte personer ikke kan få statsborgerskab i Danmark ud fra deres ytringer og holdninger. Og hvad har du ellers på programmet i dag? I aften skal jeg op og dække FC Roskilde mod FC Midtjylland i DBU-pokalen. Fjerde runde, hvis nok. Hvor det er jo de forsvarende danske mester, der kommer på besøg, og så må vi se, om FC Roskilde kan komme videre i pokalen der. Så det er formodentlig et arrangement, hvor der kommer rigtig mange mennesker? Ja, de vil gerne op på et par tusind deroppe, men jeg ved ikke rigtig, hvad de forventer, og hvor mange der kommer fra Herning på sådan en onsdag her. Sidste år der havde de FC København på besøg, også på sådan en hverdagskamp, og der er det selvfølgelig lidt lettere for folk at komme fra København til Roskilde der fra Herning. Men det trækker nogle folk til byen, når der sker sådan noget? Ja, det er selvfølgelig klart, at jo større modstanderne er, jo flere mennesker kommer på stadion. Og også jo tættere det bliver på, hvor det er vigtigt. Altså, hvis de går videre, så kommer der nok også endnu flere til næste kamp i Roskilde. Men også, hvis man ser på deres hold, som spiller i første division, at når det er lokale rivaler eller mod topholdene, så kommer der ofte flere mennesker til sådan nogle fodboldkampe. Jo. Hvad er så din vigtigste opgave, når du dækker sådan en begivenhed? Jamen, vi har jo allerede en ud for at dække selve kampen fra vores sportsredaktion i Ringsted, så min opgave bliver at holde større fokus på publikum og stemning omkring banen. Jeg ved, at fanklubben for FC Roskilde, de planlægger en eller anden happening med nogle balloner, og de prøver også at få nogle professionelle trommeslager forbi til at skabe noget stemning over på langsiden. Christian, hvad sidder du og arbejder med? Jamen, jeg sidder lige og prøver at komme i gang med, at det ikke er det, der på skærmen, men jeg sidder og prøver at komme i gang med noget om inklusion på skolerne i Roskilde. Altså det, at børn, der tidligere var i specialtilbud, de skal gå i folkeskolen, og det er noget, man har arbejdet på i 4 år snart. Er der så en aktuel anledning til at tage det op nu? Det er der faktisk ikke sådan helt, ikke andet end det bliver ved med at være aktuelt, kan man sige. Kommunen, Roskilde Kommune, de har nået det mål, de har med, hvor mange der skal være i folkeskolen. Altså, man skal ned på kun 3% er ekskluderet. Men så vil jeg gerne prøve at finde ud af, hvordan det så går med kvaliteten ude på skolerne, og altså både for lærerne og for eleverne selvfølgelig. Så her til morgen har jeg lige talt med formanden for Roskilde Lærerforening om, hvordan de ser på det. Og det er så der, jeg er nået til nu. Lige nu sidder jeg bare og forbereder nogle småting til det, der også skal med i dagens avis. Og så, når jeg er færdig med dem, så går jeg så i gang med at finde ud af, hvilke side de forskellige ting skal ligge på. Og så jeg går i gang med at lægge aftiderne, så de kan blive sådan sendt afsted løbende. Og layoutet, det vil sige, at du sætter tekster og billeder op til en flot sammenhæng? Ja, og så prøver jeg at finde ud af, bestemme, hvilke artikler passer bedst til hvilke sider, og få dem prioriteret, ikke, så de vigtigste nyheder kommer først, og så måske også nogle gange prøve at få dem grupperet efter emner, og også måske efter geografi, så kan man sige, de historier, der hører til den gamle Gunske Kommune, og måske de gamle Ramsø, at de kommer også til at sådan ligge lidt sammen, så folk også bedre kan finde dem, hvis der er et bestemt område, de interesserer sig for. Så der skal være noget for alle kroge af kommunen? Ja, vi prøver i hvert fald at komme rundt til alle, så alle føler, at de bliver dækket, men det er selvfølgelig ikke altid, at det er lige til at få kabalen til at gå op. Og hvordan ser avisen ellers ud i dag? Er der noget variation i indholdet? Ja, det lader sig. Nu er der selvfølgelig nogle historier, der dem, der vi håber kommer med i dagens vis, der så først bliver skrevet her til formiddag. Så dem sidder jeg også lige og venter på, før jeg kan komme i gang med at lave siderne. Så det er stadig sådan, det er stadig lidt åbent spørgsmål nogle gange. Og begynder du sådan på et tidspunkt at få lidt ondt i maven, eller blive sådan lidt stresset? Nej, altså nu har jeg været journalist i mange år, og noget af det, man lærer, det er, at vi er ikke udkommet med blanke sider endnu. Så det lykkes som regel på en eller anden måde alligevel. Og det er som regel det, jeg siger til mig selv, når klokken begynder at nærme sig deadline, og vi stadig mangler nogle artikler.
Ja. Sjællandske Medier i dag er den største udgiver af regionale dagblade på Sjælland. Vi udgiver i hele det her område fire dagblade. Det vil sige, at hvis vi starter i Region Hovedstaden, så har vi Frederiksborg Amtavis. Hvis vi kigger herover af, så har vi Nordvestnyt, som udgives i to udgaver, en for Holbæk og en for Kalundborg. Vi har Sjællandske, som også udgives i to udgaver, en for Slagelse og en for Næstved og Vordingborg. Hvor det hele startede, det var Dagbladet, og Dagbladet udgives i tre udgaver med lokalsektioner for henholdsvis Ringsted, Køge og Roskilde. Claus, Lørdagsavisen, hvad rummer det? Lørdagsavisen er vores weekendudgave. Vi udkommer ikke om søndagen, men til gengæld giver vi læserne så meget mere om lørdagen. Udover det lokale nyhedsstof, som altid er at hente i første sektion, og vores gennemgående sektion i vores dagblade i Region Sjælland, hvor man har indblik og udsyn og det lidt mere større område. Det kan være Danmark, det kan være faktisk, hvad der sker i hele verden. Så har vi nogle forskellige ekstra ting at byde på om lørdagen. Vi har lidt for boligejerne. Vi har nemlig lidt for boligejerne. Hertil har vi vores meget læste weekend, som er et hæftet og skåret magasin, som går på refleksion og fordybelse, og det lyder jo fint, men det er typisk et portræt af en kendt person, et dybgående interview. Vi har også rejsestof i, og så har vi for vores læsere, som er vigtigt, også så har vi hele næste uges tv-program. Og så har I også en klumme om sproget, som også er meget læst. Det har vi nemlig. Så hvis der er nogen, der en eller anden årsag ikke har fået vores lørdagsavis, så kan vi være helt sikre på at blive ringet op, at den avis vil de meget gerne have. Enten kan vi levere den samme dag, men oftest er det sådan, at vi medleverer den med dagbladet om mandagen. Det sker, gudskelov, ikke så tit, men det sker. Så. Og så har I fået et nyt tillæg, Oplev. Ja, det har vi. Det er vores seneste avismagasin, som udkommer hver anden fredag sammen med vores søsteraviser i Region Sjælland. Og Oplev, det er, som ordet siger, at det er med en kulturel indgang til verden og regionen. Og vi skriver her om, hvad der nu sker i hele Region Sjælland af kulturelle oplevelser. Yderligere beskriver vi mad og restaurationsbesøg. Vi har forskellige artikler om, hvor vores journalister har været ude og have nogle rigtig gode oplevelser, som de så gerne vil give videre til vores læsere. Rikke, hvis avisen ikke kommer en dag til nogle af de faste abonnenter, er det så dig, man ringer til? Ja, det er det. Det vil typisk være mig. Altså, vi sidder jo 3-4 stykker herinde, og telefonen kører rundt, så vi tager den alle sammen. Men det burde være mig, der tog dem alle sammen, fordi det er mig, der sidder i distributionen. Så ja, det er mig, der skal modtage klagerne og så også bringe dem videre til budet bagefter. Ja. Og hvad gør du helt konkret, hvis du får at vide, at der er en, der er blevet sprunget over? Ja. Så går jeg ind først og laver en klage ind i systemet, sådan så vi kan gå tilbage og se, hvor mange gange. Hvad er det sket? Hvad er det, der sker? Kommer den for sent? Kommer den slet ikke? Er den drivvåget? Er den gået i stykker? Alle de der ting, hvad der nu kan ske. Og så tager jeg fat i budet bagefter. Og lykkes det mig ikke at få fat i budet på samme dag, så skriver jeg det typisk på de her lister, som budene får en ny liste hver dag. Fordi den må de jo nødvendigvis se hver dag. Så det er det sidste, jeg kan ligesom gøre, at gå ind og lave notater på listen også. Men jeg vil helst have fat i dem, men det kan være svært. SMS'er, det er det, vi arbejder med meget. Ja. Og hvordan er reaktionerne, når
abonnenterne ringer og siger, at avisen ikke er kommet? Det er meget forskelligt. Der er jo nogen, der godt kan se, at der kan ske en fejl, men der er også nogen, der reagerer voldsomt på det. Det er der. Og det kan man måske også godt forstå, fordi de betaler for noget, det vil de gerne have. Hvis jeg har købt et eller andet, så vil jeg også have det. Og hvordan er dit indtryk? Er der nogen, der sidder og venter på, at avisen kommer? Ja, det er ofte. Specielt lørdag morgen. Der er rigtig mange. Det er det, de starter deres dag med. Og kommer den ikke til tiden, jamen så ringer de herop og er frustreret over det. Og det kan man jo ikke sige noget til. Det er sådan, det er. Og vi har de tider, hvor avisen skal være ude, og dem skal vi jo i bund og grund også bare overholde. Det er det, vi har solgt avisen på. Jesper, hvad er det for et arbejde, du har her på Dagbladet? Jamen, det er et salgs- og rådgivningsarbejde i virkeligheden. Jeg arbejder selvfølgelig med salg af den annonceplads, som Sjællandske Medier og Dagbladet kan tilbyde. Men langt hen ad vejen er lige så meget en rådgivningsopgave. Og hvad vil det sige? I forhold til at rådgive vores kunder om, hvordan de får mest muligt ud af deres markedsføringsbudget, og hvordan de på bedste vis kommer i kontakt med de kunder, de gerne vil have fat på. Dagbladet er meget nichepræget i sin kommunikation. Så vi har vores dagblad, som vi har en meget præcis målgruppe på, meget præcis målgruppeanalyse af. Vi har vores SNDK, som har en lidt anden målgruppe. Og så har vi nogle af vores nichemedier, Erhverv Sjælland, vores ugeaviser generelt over Sjælland, så vi ligesom kan ramme på forskellige måder i forhold til, hvad folk har behov for. Så anbefaler du nogle gange annoncørerne, at de både annoncerer på nettet måske, og så i en af tillæggene? Oftest. Det er forbavsende så få. Det er forbavsende så mange små og mellemstore virksomheder, som ikke har en helt klar marketingstrategi. Der er rigtig meget stadigvæk, der foregår ad hoc, og jeg tror rigtig mange kunne vinde på at gøre sig nogle overvejelser omkring det. Noget af det er selvfølgelig også sociale medier, det vælter frem, men generelt sørge for at få lagt sin æg i flere kurve og ramme en bredere målgruppe, det tror jeg mange kunne have glæde af. Og Jesper, du har fortalt, at du har 10 år i branchen. Ja. Og hvordan har det udviklet sig hen over årene? Meget, meget forskelligt. Jeg har været med til at starte et par ugeaviser op tidligere for 10 år siden, som Sjællandske Medier så købte. Så nogle af de langsigtede i firmaet her har jeg fået fra æren. Men generelt har markedet gået fra, at ugeaviserne har været meget styrende. Det er de stadigvæk, men det bevæger sig meget over mod elektroniske medier efterhånden. Og hvad er så typisk dit råd til kunderne? Generelt at have et stort kendskab til den målgruppe, de ønsker at kontakte og have forbindelse med. Vide så meget om de kunder, som de forventer at kunne komme i nærheden af, og skal vi nok hjælpe med at fange dem. De fleste af vores redskaber kan bruges på forskellige måder, og der er mange forskellige løsninger, der ikke altid passer til alle potentielle kunder. Men det forsøger vi så at hjælpe med at få tilpasset. Louise, hvordan går det med historien om hjertestarteren? Jamen, det går rigtig godt. Jeg har lige fået talt med redningsmanden her, så han har fortalt mig hele historien. Så nu skal jeg bare have skrevet den. Så nu har du travlt? Er der sådan cirka en time til deadline? Ja, det er der. Så det er om at skrive lidt hurtigt nu. Men man kan sige, at sådan en historie som den her, den er på sin vis ret lige til, fordi at det er så god en historie, så man skal ikke lede længe efter de gode citater og så videre. Og ved du, hvad overskriften bliver? Det ved jeg ikke endnu. Den plejer sådan at dukke op i løbet af, at jeg får skrevet historien. Og så kan jeg også have flere forslag i løbet af, mens jeg sidder og skriver og sletter lidt i det. Og så plejer den at komme i sidste øjeblik. Og hvad med redningsmanden? Ville han gerne stille op til interview? Ja, det ville han gerne. Han er heldigvis meget åben omkring det, og selvom han er blevet kimet ned af andre medier også, så vil han rigtig gerne stå frem. Lars, nu er der en time til deadline. Hvordan er status? Jamen, det ser egentlig fornuftigt ud. Altså, vi har ikke nogen problemer med at fylde siderne. Jeg er spændt på at se, hvor meget Louises kommer til at fylde. Vi mangler ikke historier til siderne i dag. Det er den store mangel er måske mere, at vi ikke har nogen. Vi har ikke så mange friske billeder. Og det giver mere problemer ude på forsiden, fordi der vil de godt have nogle billeder til. Og det har vi lidt svært ved at levere i dag. Så nu har jeg lige siddet og prøvet at tale med forsideredaktøren om,
vi løser det, og prøver at se om nogle af de andre relationer, det er eventuelt dem, der kan levere noget billede, og så må vi se, hvad vi kan komme med. Så nu går slutspurten ind med at blive færdig? Ja, nu har jeg en time til deadline, og jeg har stadig sådan to sider åbne, hvor jeg så næsten er færdig med en af dem, men det ser fornuftigt ud. Så det bliver friske nyheder? Ja, det gør det, ja. Daniel, der står sådan en pokal på dit skrivebord. Hvad har du fået den for? Det er faktisk for redaktionens månedlige rubrikkonkurrence, som jeg har faktisk fået for denne her i den her omgang, hvor at vi hver måned, så vinderen af pokalen klipper rubrikker ud, sjove eller interessante rubrikker fra den forgangne måned, og så stemmer vi internt på redaktionen om, hvad for en vi synes, der var den bedste. Og synes du, at det var fortjent, den der hedder Markbrand, kunne slukkes med en træsko? Jeg vil sige, hvis vi så nu prøver at spørge dig i stedet for, hvad du tror, der er sket i det her tilfælde. Man forestiller sig nærmest en havenisse, der står og banker ned på ilden, eller? Ja, altså netop det der med, at det måske giver sådan lidt det der genstand for masser af spekulation og interesse. Man har sådan lidt lyst måske til at læse, hvad det egentlig er, der er sket. Man får nogle billeder ind i hovedet. Ja, jeg har også tidligere haft denne her sidste år. Så er der igen tæsk på drengehjemmet. Hvad var historien? Det var fordi, at det var Jyllinghal, da Jyllinghallerne brændte sidste år, så Jylling Kickboxing Klub manglede lokaler, og så blev de indlogeret til weekendtræning på det gamle drengehjem, der ligger oppe i Jyllinge. Så det er det, der er den primære historie i hvert fald. Og hvordan gør du, når du sådan skal udvikle en god rubrik? Denne her er faktisk kommet til mig via min kollega Lars, der sidder derovre, som ikke er her i dag, som foreslår, at det kunne da være en idé. Så han må godt få æren for den her i den her omgang. Så I pingpong og sådan lidt? Ja, der skal jo heller ikke gå for meget ordspil i det. Altså nogle gange, så, hvis det er seriøse nyheder, så må det jo godt være lige til rubrikker, men hvis man er ude på reportage eller sådan noget, så, og der måske ikke er så meget indhold i det, man er ude til, så kan det være meget sjovt at fifle lidt med ordene og gøre det lidt mere interessant for folk faktisk at læse det, der er foregået. Og hvad har du nogle gode rubrikker i ærmet, som kan kandidere til pokalen i næste måned? Ja, det har jeg faktisk ikke engang tjekket op på. Jeg har en hel pose fyldt med alle aviserne for den her måned, som jeg skal i gang med at klippe her i slutningen af ugen. Så må vi se om... Jeg kan ikke huske det i hvert fald lige nu. Men hvad gør du sådan for at trimme dit sprog, eller sådan være veloplagt, når du skriver? Jeg har altid faktisk... Jeg har holdt mest af at skrive også. Jeg er jo kun praktikant over for journalister i skolen, så det, hvor vi har muligheden for både at prøve af med tv og radio og skrifter, så det er det, jeg synes, der er klart sjovest at kaste sig ud i det at skrive. Så ja, når man møder ind her hele tiden, så prøver man jo bare at holde sig selv lidt op på, at der ikke går for meget rutine i det. Og hvad så, når du er færdiguddannet som journalist? Hvad vil du så gerne? Det aner jeg ikke endnu. Jeg ved ikke, om branchen er sådan skruet sammen på det tidspunkt, at der er masser af arbejdspladser. Det er der i hvert fald ikke lige nu til journalister. Så der er mange, rigtig mange færdiguddannede, som går over i kommunikation i stedet for. Det synes jeg også er meget interessant, men jeg har ikke styr på det. Der er heldigvis et år endnu, før jeg er færdig. Og hvad er det bedste ved at være praktikant på Dagbladet? Det er, at jeg får muligheden til at lave det, jeg gerne vil. Hvis jeg ikke har nogen idéer, så har jeg nogle kompetente kolleger, som ikke er blege for at smide opgaver over til mig, som jeg kan gå i krig med, blandt andet retssager. Så det er jo bare heldigt, at der sker en masse i Roskilde også, og man kan få lov til at prøve sig af og se, hvad man godt kan lide og hvad man ikke godt kan lide. Føler du, at du indgår på lige fod med de uddannede kolleger? Ja, heldigvis. Jeg har mange studerende, medstuderende, som er steder, hvor at der måske er en mere hierarkisk inddeling, og det har jeg på intet tidspunkt følt har været tilfældet her. Men kan du sige, hvad det er for en slags historie, du bedst kan lide at skrive? Jeg brænder meget for kulturstof og sport også, men vi har jo så en sportsredaktion, så kulturstof især. Jeg har lige brugt sidste fredag på et længere interview med bandet Magtens Korridorer til vores oplevtillæg. På sjællandske medier, som er et band, jeg selv hørte meget for 8-10 år siden. Og det er meget sjovt at komme ud til dem, og så høre dem ud i deres øvelokale, jamen, hvad går I og laver lige nu, og
og så tale om noget af det musik, jeg også har hørt, og sådan få deres syn på det. Så det var meget sjovt. 11:45, og du er færdig med dagens avis? Ja, det lykkedes, og nu kom der lige den her historie med den der med episoden nede på Viby station. Den gjorde så, at vi lige kom til at gå lidt over kl. 12. Men I nåede det? Men I nåede det, ja. Og hvad var det så for en nyhed, der poppede op lige pludselig? Ja, så lige efter deadline kom der jo så den fra Roskilde Festival om, at Red Hot Chili Peppers bliver hovednavn for næste års festival. Så den kunne I desværre ikke nå at få med i avisen, men nu har vi lagt den ud på vores hjemmeside. Og hvad er kriterierne for, hvad for nogle historier, der kommer på SN.dk, og hvad der kommer i papiravisen? Altså, det er jo bund og grund, altså stort set alle vores nyheder, som vi lægger ud på nettet, som regel i en lidt kortere udgave, end det der er i avisen. Så det er sådan ud fra nogle nyhedskriterier om, hvad tror vi, at brugerne på nettet vil synes er interessant. Og de historier, I så ligger på hjemmesiden, hvor mange ser de historier? Det svinger meget. Altså, typisk ligger de måske på et sted mellem 500 og 1.000 hits, eller klik, eller hvad man kan kalde det. Ikke? Og så har vi enkelte historier, som pludselig spreder sig helt vildt. Altså, og hvad kan det være for eksempel? Jamen, sidste uge havde vi en historie om en trafikulykke med en rytter og en hest, der blev ramt af en bil, og så må hesten aflives. Den blev pludselig spredt rundt på en masse heste hjemmesider og forumer, og den er jo helt op på at have over 29.000 hits. Og vi havde i mandags havde vi jo nogle billeder ude fra en CR4-kamp mellem Svorsløv og Røde Stjerne, hvor det drejede sig om oprykning. Og den har fået den har fået 6.500 hits. Rikke, så er de første aviser kommet fra trykkeriet. Det ser ud som om, at Kjeld han er i vanen med at pakke de der aviser. Kjeld han pakker alle dem, han har på sin udkastrute, som han kaster af på vej derude af. Så der bliver pakket på stykker hver dag. Så det er rutinen. Og nu kunne jeg jo godt tænke mig, at vi lige kiggede lidt på avisen, for det er jo ikke så længe siden det sidste punktum blev sat op på redaktionen. Nej. Og der på forsiden der har vi historien om kystsikring, som Lars fortalte om Jyllingeborgerne. Og når vi så slår op her, så er det Roskilde Nyheder, vi har der. Og så har vi så historien om politimanden, der reddede en ung kvindes liv. Så alle de her gode historier er på vej ud til de faste abonnenter nu. Ja.